Der er ikke blade på. Hvis du kigger snittet herinde, ikke også? Nå ja. Så kan du se, at der ikke er nogen blade. Ja. Det der, det er ro væg. Ja. Hvad? Fordi der er sgu meget gerne blade på. Jeg kan huske, de stod og diskuterede. Jeg kan sgu ikke huske. Ja, det er der er heller ikke blade på. Ja. Der heller ikke det der. Der er plader i de der højskabe ude i gangen. Ja, der er plader i højskabene, men de blev pillet ud. De blev pillet ud. Okay, jamen så er det dem, fordi, vi har diskuteret. Der skulle meget gerne ikke være plader på noget herinde. Og det er den simple årsag. Den kuldebror, det vil sige, der kan godt komme kondens. Og derfor skal vi sørge for, at der ikke kommer skimmel. Og det er en af måderne. Det nytter ikke noget, at vi står og maler med byrid, og så vi sætter en organisk træplade helt op ad væggen. Så går det jo, så kan det være lige fedt, ja. Ikke? Jeg men snakker så meget, så jeg... Vi finder en løsning på det, og nu snakker jeg med Thomas, og jeg snakker med Søren, og forklarer, hvad vi blev enige om, at der skal lige sendes nogle prøveresultater og nogle forskellige ting til, hvem det nu end er, det må Thomas vide. Ellers så kan det være, at Thomas ringer til dig, og så må I have en behagelig samtale, hvor I ikke råber hinanden, eller hvad I nu end gør. Nej, jeg vil bare have, at han ikke råber mig. Og så må I finde en løsning på det, fordi du må også have forståelse for, at jeg er den, der er lavest i hierarkiet. Det er mig, der udfører arbejde. Jeg har intet at gøre med alt det andet. Så, ja. Og så finder Jesper en løsning på alle tømmerdelen. Ja, der er maleren, der står der. Og så tager jeg mig af skinten. Ikke? Kan jeg bede om nøglerne for min datter? Ja, selvfølgelig, autisme, selvfølgelig. Den selvfølgelig, snor betyder mere for hende end. Så sørger for, at der bliver lavet en aftale, og så må I finde ud af, hvornår vi kan komme til, og hvad det ene og det andet. Fordi vi har en lille smule, hvis det skal ske inden jul. Fordi vi har kun næste uge. Ja. Så, men jeg vil ikke forstyrre dig mere. Jeg men bare hvordan er der, jeg fik at vide, at jeg skulle bede om mailadresse og en eller anden kontaktperson. Ja. At det var vigtigt, jeg fik det. Ja, men jeg prøver at have en mailadresse, og jeg tror også, der er en kontaktperson. Fordi det er jo Thomas Darm. Det har jeg sgu smidt ud for længst, for ham var jeg fandme gennem på, og det var sindssygt. Aldrig er blevet svinet til af en fremmed mand på den måde, andet end Søren. Ja. Det skal jeg ikke blande mig i. Han er høflig over for mig. Ja, men kan vi tage den her ud, fordi jeg skal lige finde det på noget telefon. Det er Thomas. Ja. Punktum Dam. Ja. Snabelag. Ja. SSG. Ja. Punktum DK. Ja. Og telefonnummeret det er 41 96 ja. 67 49. Og jeg ved ikke, om du også vil have mit telefonnummer, fordi Thomas han er... Og hvad hedder du? Jeg hedder Jeff. Ja. Og det er 41 96, ja. 67 og 67. Thomas har noget. Hvad sagde du? Ja, 67 igen. Okay. Ja. Og fordi Thomas har noget barsel, så du må ikke hænge ham, hvis han ikke lige tager telefonen. Man skal indtage en besked eller et eller andet. Jamen, det bliver min sagsbehandler eller et eller andet. Men hun skal på ferie i dag, så jeg ved ikke, hvordan det kommer til at gå. Så må han jo tale med formanden. Det er noget, jeg lærer de høje herre om. Som sagt, jeg gør kun, hvad jeg får besked på. Jeg kan ikke gøre andet. Nej. Nej, men jeg er også lidt bange, fordi at Thomas har jo samarbejdet med Martin, som sådan set har lavet, nu er det altså bevisligt, at han har lavet noget fusk. Og en af de ting er jo tømt min vedligeholdelseskonto. Og så bliver jeg sådan lidt, skal jeg stå på nogen, som har samarbejdet med en svindler? Jeg bliver nødt til at tage den her. Ja. Det er Jeff. Ja. Det gør der. Du kommer op på 5. til venstre i dag. Ja, jeg skal bare lige op på 6. Hvad tid er det der? Om en times tid. En times tid? Om han er der om en times tid? Måske før. Lige der omkring. Måske også plus minus. Kan jeg se det? Super. Tak. Jamen, det er i orden. Hej. Jeg har intet at gøre med vedligeholdelseskontor eller nogen ting. Jeg gør, hvad jeg får besked på. Jeg er jo en ganske almindelig lønslave. Og det er også derfor, du må have forståelse for, at du må aldrig blive sur på mig. Jeg burde være taknemmelig for at komme til et sund hjem og ikke farligt hjem. Ja. Og så kommer jeg hjem, og vi bliver syge. Og jeg har brugt så mange penge på dyrlægepenge, og jeg ved fandme ikke hvad. Nej, men som sagt, det har ikke noget med mig at gøre. Jeg kan ikke gøre noget ved det. Det er jo jeres firma, der har gjort os syge. Ej, jeg vil sige, skinnen var her, inden vi var her.
Ja, men det var jeg, der skulle fjerne det. Derfor bliver jeg genhuset i 2 måneder. Det vil jeg gerne. Derovre. Det vil jeg gerne. Og Thomas siger, det er vigtigst, at I kommer i et sundt hjem. Ja, og det vil jeg også gerne tage dig for. Inden der er gået 1,5 måned, så er vi alle sammen syge. Den dag, du flyttede ind, der var det sundt hjem. Ja, det kan jeg godt. Jeg er ikke herovre skimmel. Jeg er ikke herovre, hvor det gror. Det, jeg er ked af at sige det. Men synes du ikke, det er hurtigt, jeg synes, at det kommer tilbage? Det burde ikke komme tilbage. Nej. Ikke på de vægge der. Nej. Fordi og dem har jeg tør ikke engang at stille noget op i væggene. Det har jeg ikke tur i 1,5 måned efter, at jeg kom tilbage, fordi der bare var vand over det hele, så det ødelagde de ting, jeg havde. Og det ødelægger også mine planter, kan men kondensen, den har jeg ikke noget med at gøre. Det vand, der kommer på de vinduer og sådan noget, det har jeg ikke noget med at gøre. Det kan jeg ikke trylle væk. Nej. Så det er helt ude af mine hænder. Nej. Men det er altså ikke normalt at tørre vinduer på den måde. Jeg har jeg er altså 41. Jeg er 43, undskyld. Jamen, jeg er i den type bolig, du bor i, der er der altså meget normalt. Jeg har ellers boet sådan en type bolig i Husum i 8 år. Ja, men hvis den har været tilpas utæt, så... Og jeg boede endda i ydervæggen. Ja. Men det er altså normalt i boligbyggeri som det her beton. At man skal tørre alle vinduer hver morgen? Ja, det er meget normalt. Hvis du, det er sådan en generel ting. Du kan spørge, jeg vil sige, 80%, 90% af folk, de vil opdage, når de står op om morgenen, så er der ligesom duk for neden på vinduet. Og det er om vinteren, ja. Om vinteren. Ja, jeg må klare det ikke om sommeren, når der er 30 grader. Det er der også her. Nå, okay, ja, men jeg siger det bare, at det er normalt. Jeg har det også derhjemme, når jeg står jeg skal også lige lukke mit vinduet. Det er heller ikke normalt, når man går fra en weekend, og så har jeg sådan muk. Nej. Det ligner camembert-ost kraftet med det giver dig ret i. Men jeg synes, vi skal lukke den her. Jeg prøver lige at ringe og få nogle svar på, hvorledes og hvordan, og så må de tage det hvordan. Og du har nogenlunde styr på, hvad du skal lave, du har nogenlunde styr på, hvad du skal lave. Og så det eneste, vi venter på, det er, hvornår vi kan gå i gang. Ja. Er det det, vi gør? Ja. Og det gør jeg lige snart, jeg hører fra den ene eller den anden. Hvem kan give mig den skide rapport, som der skal sendes videre? Jeg tager den med Thomas. Umiddelbart er der, det jeg laver nu, er der jo ikke nogen rapport på. Fordi det er jo noget haster. Det, der skal laves nu. De ting her. Jamen, det er det, de beder om rapport det, på. Det er det, vi har rapport på. Ja, fordi at sagen er allerede i advokatnævnet. Okay. På grund af det, der er blevet lavet i sommer. Umiddelbart, hvad jeg forstod på dig, så er det den rapport. Eller de ting, også det, ja, men den er vigtigst. Okay. Det er nummer et. Det er det, der er blevet lavet. Og så her. Ja. Og så skal der være en ny rapport på det, vi laver nu. Ja, fordi kommunen kan jo ikke sende deres medarbejdere herind, hvis der stadig ikke er skimmelsvamp, så er det jo jer, der skal lave de nye test. Og det er det, de sidder og siger, vi vil gerne have test på, at der ikke er skimmelsvamp, for vi tør ikke at putte vores ansatte her hjem, når der er skimmelsvamp. Og vi har set det med vores blotte øje. Vi har set, at Christine tabte sig næsten 10 kilo, og Christine blev endnu tyndere, end hun var i forvejen, og syg. Skolen har også lige skrevet det. Altså, jeg har forståelse for, nu skal du lige høre, hvad jeg siger til dig. Jeg skal bare have forståelse for, hvad du vil have. Det er en rapport, eller hvad din sagsbehandler er. Det er en rapport på det, der skal laves her nu. Og det, der skal... Og det, der er blevet lavet. Ja. Super. Fordi vi jo ikke... Jeg render jo ikke at tage test af det, der er nu her. Fordi... Hvorfor? Fordi jeg kan se, det er skimmel. Ja, men hvordan kan du vide, der ikke er skimmel derovre, når der er andre, der siger, der er det? Det kan jeg heller ikke. Jeg vil sige... Derovre i hjørnet, men det er jo det, at kommunen har et problem. Ja. De tør ikke at sætte nogen herop. Nej, men jeg kan jo heller ikke... tage test over alle steder herinde. Det er også nogen, der skal betale det. Jamen, det må jo snakke med KAB om. Ja, men det er dem, der har men lavet det, jeg må tage den med Søren og høre, hvordan det er. Ja. Fordi jeg kan godt se, at jeg snakker lidt for døve ører. Jeg siger det, som jeg er blevet bedt om at sige. Ja, men det vil jeg også sige. Det, hvor der er visuelt skimmelsvamp, hvor vi kan se, der er skimmelsvamp. Ja. Men der bliver det overrenset. Problemet med skimmelsvamp er, som jeg har fået at vide, at mange steder er det ikke visuelt. Derfor skal man tage de der skidtest, der koster 3.500 kr. Hvis der er skimmelsvamp, skimmelsvamp er visuelt, det kan du se. Ikke alt. Det er jo derfor, man poder fra pokker. Jamen, det er for en anden ting. Det er for spore. Ja, lige netop. Ja, men der snakker vi ikke skimmelsvamp. Der snakker vi spore. Det er det. Det er to forskellige ting. Jamen, jeg kan godt forstå, det er en lille smule svært. Jamen, det er bare så mange firmaer, der siger en ting, og du siger noget tredje. Jamen, hvem skal jeg stå på? 3-1. Jamen. Nej, det er 4 oven. Jamen, jeg kan godt se, at du hører, hvad du vil høre, så er det svært. Men lad os tage den der sammen med Thomas, og så hvis der er noget, så må han skulle tage den derfra. Er det ikke det, vi gør? Jo. Fordi så kommer vi heller ikke rigtig videre det her. Og det... Nej. Ja, ikke? Jo. Og det er der ikke nogen, der har tjent med. Nej. Er det ikke rigtigt? Jo, for vi er syge. Ja, det er jeg ked af at høre. Men Og der har vi været i lang tid nu.
Det må altså, vi må ikke gå i gang, vi må ikke før gå i gang. Du har snakket med kommunen, og kommunen vil først have nogle rapporter fra dig. Det er en aftale, Michael Hiller har lavet. Han er åbenbart bossen. Jeg kender ikke Michael Hiller. Nej, det gør jeg heller ikke. Kan jeg få dig til at skrive det navn ned? Og synes jeg også ved, har du en adresse, noget mail, eller whatever, et eller andet? Kontaktoplysninger på? Ja, det har jeg. Det kunne jeg også meget godt. Det jeg har, det er, fordi jeg fik tilfældigvis, altså Michael Hiller, ikke også? Det er... Hvem er det? Undskyld. Hold kæft, hvor er jeg dum, mand. NKL@KAB-bolig. Det går, det kan godt være, det er bolig. Undskyld. Det er fordi, jeg bolig-kab.dk. Sorry. Og han hedder Michael. Nej, så vil jeg hellere sige... Hiller. Og han er et eller andet chef for vedligeholdelses, bla bla bla. Vedligeholdelse? Ja. Okay. Og, det, og han skal have noget rapport på det? Nej, det er ham, der har lavet en aftale med sagsbehandleren om, at alt skal gå igennem hende og ikke mig. Okay. Fordi jeg ikke har en dut forstand på det, hvilket jeg heller ikke har. Ja, men jeg tvivler da også på, at din sagsbehandler har forstand på det. Det er derfor, hun vil have rapport, ja, så hun kan gå til... Ja, og det er jo derfor, det er jo derfor, de har valgt Borup, fordi at de var skimmelsvampsspecialister. Ja, det vi sgu også. På højeste plan. Jamen, så kan det godt være, du tror noget andet. Det er jeg ked af at sige. Jamen, det er bare svært, når der er så mange, der siger et, og ja. Men, vi er det eneste, der siger det andet. Vi er de førende inden for skimmelsvamp. Jeg arbejder med skimmelsvamp de sidste 11 år. Jeg siger, at jeg... Ham i går, da jeg sagde SSG, begyndte han at grine. Nå, men så kan jeg grine lidt af ham. Altså, så jeg ved det jo ikke. Jeg har ikke en skide forstand på det her. Jeg ved jo ikke, om det er ham, der er idioten, eller om det er jer, der er idioten, eller om det er KEH, der lavede. De lavede en helt anden test. De havde maskiner med og målte op af væggene og podet og det ene eller andet. Det har jeg aldrig set jer gøre. Men det kan I jo have gjort, mens jeg ikke var her. Det kan jeg jo ikke vide. Men jeg har aldrig set nogen dokumentation for det. Og det er det, kommunen vil have. For ellers tør de ikke at sende folk fra. Nej, men jeg må tage den måde at høre om Thomas. Ja. Og så må de, fordi jeg kan ikke være helt ude af, mit, ude af min lønhold, vil jeg sige, alt det her efterhånden. Så det må de skulle selv... Og advokaterne skulle også have det, fordi de kører en sag med det gamle, fordi jeg ikke har fået erstatning. Men det er noget med KAB og alt det her pisse. Men jeg kan forestille mig, at meget af det, du siger til mig, det er noget, der skal gå igennem Søren. Jeg kan ikke se, hvad... Jeg ved ingenting. Nej. Jeg ved virkelig ikke, hvem jeg skal henvende mig til mere. Nej. Martin er bare på grund. Ja. Nej, men kom så. Det er bare, hvis du så vil ringe til ham eller et eller andet. Jamen, vi hører fra dig. Ja, jeg er ked af, at I kom forgæves. Nej, men det er jo, vi skal bare løse det ud. Ja. Og det skal også være løsning, der holder mig. Men I har mit nummer, så I kan ringe, og jeg er hjemme mandag. Okay, perfekt. Så må du have en god weekend. Ja, i lige måde, tak. Fik godt. Hej, hej. Oh my god, did you see that? Ah, lies. Okay, det her det er bare løgne. Men nu fik jeg nøglerne tilbage. Sagsbehandleren har ikke ringet endnu. Nu slukker jeg lige for optagelsen. Sådan, det skal op på nettet. Hvem skal jeg stole på? Alle de mennesker, der har været op og tjekke under renoveringen, efter renoveringen, og da jeg begyndte at sige, jeg er syg. Og jeg sagde det i slutningen af august til min kontaktperson, Lea. Gider du tjekke om den maling, fordi vi har det dårligt, og det sofaen stinker, vi kan ikke spise herinde mere. Og så begynder min datter at blive mere og mere syg. Jeg har været til dyrlægen med hunden, der har sår over hele kroppen. Jeg snakker for døve ører. Jeg stolede på de her mennesker. Det gjorde jeg. Og ja. Stadig skidsur over de hvide vægge, men det var vigtigere, at min datter var rask. Og det blev vi enige om. Og vi er syge igen. Men
kan ikke mere.